Hejsa. Fordi jeg har lavet den her YouTube-bror er, fordi at jeg vil lave videoer nogenlunde som Fritten Niklas'. Det kan måske være... Jeg tror ikke, jeg gider at lave vlogs, men blogs kunne godt være noget. Og updates og alt sådan noget kunne altid også godt være noget. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg mere vil lave, men altså... der skal nok komme noget i hvert fald, og jeg vil nok lave videoer sådan nogenlunde hver dag. Det kommer an på, hvor meget tid jeg får, fordi jeg skal også være på min anden bror, Mr. Totally Spy, hvor jeg laver videoer hver uge. Men i hvert fald, jeg vil lave videoer på ham her. Jeg vil lave nok ikke lige præcis det samme som Fritten Niklas, men jeg vil lave sådan nogenlunde videoer, ligesom ham. Og måske kan jeg også lave andet, end han laver. Måske kan det ende med, at jeg laver videoer med gameplay. Okay, det laver han så nok også nogle gange, men altså... noget andet i den stil. Jeg vil bare ikke lave YouTube-parodier, eller noget i den stil, som der kan forsikre det, at YouTube, de vil suspende mig. Jeg har haft 2 YouTube-brugere, altså 2 andre brugere, der var cirka fra 2008. Den ene, den anden var fra 2009. Men jeg blev suspendet på de 2, fordi jeg havde lavet sådan noget lort med frem og tilbage hele tiden, og det gad YouTube ikke til sidst, så de suspendede mig. Hvilket jeg sådan set godt kan forstå. Jeg blev lidt rasende, men jeg forstod det godt. Men så fordi det andet også er, at hvis nu Mr. Totally bare går hen og bliver suspendet på grund af hans videoer, det kan også godt være, at de ikke kan lide hans. Men hvis han gør det, så bliver jeg i hvert fald ikke sur på YouTube, men så laver jeg i hvert fald videoer på ham her, og ja, det var bare det, jeg ville sige. Så